faktisk valgt at udvide vores aldersgruppe, som der står her nederst, at vi går helt op til 8 år. Og det fungerer faktisk rigtig fint, fordi at børn, de er ikke sådan modstand af, at deres mor og far er med på det tidspunkt endnu. Så vi har, hvad har vi, 5, der er 7 og bliver 8 i år. Så de skal jo så gerne videre på et tidspunkt, men det er som, og det er så lige vores lille udfordring lige nu. Hvordan gør vi det, når vi så også har børn på 3 år? Så der er noget differentiering i vores aktiviteter. Det kommer lidt ind på senere. Så har vi lavet et kodex på anbefaling, hvad at arbejde med. Og det har forældrene været med til at lave. Og selv, ja, vi har en bestyrelse, der består jo så også af vores andre forældre, så det er, der bliver ikke andre, så det er de også med til. Så det, og det er de meget deltagende i, så vores hvad hedder det, årlige generalforsamling, den er også fuldt besat. Så vi har blevet enige om de ting, der står her, så vi skal være aktivt deltagende nærværende, og det er voksne og børn. Det vil sige, at man kommer ikke som voksen og afleverer sit barn og sidder og kigger i sin telefon. Man er deltagende i aktiviteten sammen med sit barn. Vi taler sig altid, at det er sådan, at hvis du var på tur med dit barn, så skal det også være, at når man deltager i familiespejderen. Og så har vi nogle, de har så bare lige sendt et barn med nabofamilien. Så er det blevet italesat, at der skal altid være en voksen med fra hjemmet. Det kan være en bedsteforælder, det kan være en stor søskende eller et eller andet. Man må godt have 2 børn afsted med 1 voksen. Men man skal altid være 1 voksen med per barn. Eller ja, per familie. Nogle gange de kom, altså vi starter kl. 16 med normal aktivitet til kl. 17.30. Og når de kommer derhen, så er de jo sulten. Så nogle gange så gik der et kvarter en halv time inden, at vi kom i gang, for så skulle de lige have en bitte snack og det ene og det andet. Så det tales, at det er, at de skal spise der inden, at vi deltager i de almindelige spejderdage, så vi ikke skal bruge starten på det. Og de skal ikke lige ud have noget at drikke og sådan ting, så derfor skulle de have en huskeliste. Så de er selv med til at sige, at vi skal drikke dunk, ildstål og kniv osv. med. Så er vi er ude mennesker. Vi er sjældent indenfor. Så vi så vidt muligt, så er vi altid udenfor. Og de er gode til at komme i det korrekte tøj. Og hvis det er, der lige pludselig er det, jeg kalder farligt vejr, så går vi selvfølgelig ind. Vi har nogle gode faciliteter indendørs også. Og så har vi valgt at holde en gang i måneden en weekendaktivitet. Det vil sige, at vi kører hver 14. dag med almindelige mandagsaktiviteter. Og så en ekstra gang om måneden, så har vi en lørdag, søndag eller ja, aktivitet. Og de weekendaktiviteterne, de starter jo tit der kl. 13 og slutter kl. 18. Og vi, det kommer også lidt ind på bagefter, men vi afslutter tit med mad. Så det kommer lidt senere, hvor jeg lige går lidt mere i dybden med fællesspisen. Ja. Er der nogen, der har nogle spørgsmål til det, jeg er kommet med indtil videre? Der var simpelthen et spørgsmål fra David. Ja, det er bare lige kort. Hvornår er det, I ligger jeres familiespejder? Der er 14 dages interval og 1 gang om måneden i weekenden. Jamen altså hver 14. mandag er det fast. Okay. Ja, hvilket tidsrum er det? Fra 16 til 17.30 og med lille ekstra tid, hvis vi spiser sammen. Der kommer et slide senere, hvor jeg lige viser vores halvårs årsjul, så du kan se, hvordan det er lagt op. Ja, nu. Yes, der er ikke andre, der har noget spørgsmål. Det ser ikke sådan ud. Jeg skal måske også lige sige, at nu er vi ved slide nummer 2 ud af 15, men der er virkelig mange fede billeder, så I skal bare læne tilbage og nyde det her slideshow. Der er mange gode pointer undervejs. Jeg skal til næste slide, Brian. Ja, tak.